Gita Nørby, født 11. januar 1935 i København, er en dansk skuespiller. Hun er uddannet ved det kongelige teaters elevskole i Danmark, 1954-1956, og er datter af operasanger Ejner Nørby, 1896-1983, og pianisten Guldborg Laursen, 1903-2002. Hendes bror Claus Nørby, som var operasanger, var født i 1938 og døde af sygdom i 1999.